Oh my god! Oj, nej, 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 hvad er klokken? Hvor lang tid er der gået? Lad mig lige se her en gang. Hvad har jeg sovet i 4-5 måneder? Hold da op. Goddag alle sammen og velkommen til Focus Games. Vi er med tilbage med noget mere GTA 5 på min kanal. Og ja, jeg har været væk i 5 goddage måneder. Men det er også fuldstændig meget hvorfor og hvordan og ledes. Det kan jeg lave en video om senere om det her. Fordi i dag, der skal vi. Vi er tilbage. Og prøv lige inden jeg siger, hvad vi skal. I ved nok godt, hvad vi skal. Vi skal ud og lege med sjove, fede grinervåben. Vi skal finde nogle af de sjoveste våben, GTA 5. Få nogle mega grinervåben, vi skal prøve. Men prøv her, hvis I er glade for, at jeg er tilbage. Og hvis I savner min video og har savnet dem allermest, så skriv en kommentar dernede, så læser jeg den og svarer gerne jer, der skriver. Og ellers så selvfølgelig også lige husk at smadre like-knappen på den her video her, hvis I er virkelig glade for, at jeg er tilbage igen på YouTube. Der vil nok komme en video her inden for den nærmeste stykke tid omkring, hvorfor jeg er været væk, og hvad der kommer til at ske i fremtiden, osv. osv. Hallo, er min datter hjemme? Min datter hjemme. Hey! Okay, de ikke har opdaget, at jeg har været væk i goddamn 4-5 måneder, helt ærligt, nu må de altså lige tage sig sammen. Som man nok alle sammen ved, så er det jo lang tid siden, men det gælder altså stadig, at hvis I også godt kunne tænke jer at spille mods i GTA 5 eller LSPDFR eller andet, ligesom jeg gør på min kanal, så kan I blive medlem og få adgang til eksklusive videoer, I kun kan se jer, der er medlemmer, som gør, at I finder ud af, hvordan I installerer det og hvordan I kommer i gang fuldstændig. Mens jeg har været væk, kan jeg se, at der er en del medlemmer, der er ligesom blevet hængende, og det vil bare sige tusind tak for, det er sindssygt fedt, at I har valgt at fortsætte jeres støtte til min kanal, mens jeg har været væk her. Så jeg har fundet ud af noget sindssygt, vi kan få. Vi kan få et goddamn flammekaster. Og det ved jeg faktisk ikke, hvad jeg viser før, men det kommer til at blive awesome. Jeg tænker, at vi prøver at tage en tur lige til at starte med ned på lufthavnen lige for at lege. For det er altid sjovt at lege med de der fly, der er dernede, og alle de der ting der. Så lad os lige prøve at tage dernede en gang og se, om vi kan finde nogle fly og skyde ned af nogle helikopter eller andet griner. Det kunne være ret sjovt. Okay, det første griner, hvor vi skal lige prøve her, det er den her op en atom. Og jeg tænker, der kommer der lige fly der, vi skal lige prøve at skyde det her på her. Det er sådan en space gun, det er sådan en rumvæsen pistol eller sådan noget på det her. Kan jeg ramme? Hvorfor stopper flyet der? Hvad? Hvorfor står piloten dernede? Lad det på at ramme ham. Er I klar? Vi rammer ham, så ser hvad der sker. Okay, den kan godt gøre noget, men hvorfor står han ude af flyet? What? Skød jeg ham lige ude af flyet? What? Prøv lige til ham der piloten der. Okay, jeg tænker lige ham der piloten der, han skal lige prøve at have en tur med flammekassen. Brandslukker hedder den nok på dansk. Den er her. Der. Det kan vi simpelthen gøre til en flammekaster. Goddag her. Skal du lige have noget flamme her? Sådan der. Oh shit, man, det er da farligt. Okay, jeg har lige brændt ham derop. Kan jeg brænde det her fly op egentlig? Kan vi sætte ild til flyet? Kan vi få flyet til at eksplodere? Hvad? Hvordan kom han ud her? Okay, det er det. Hvad? Det er lidt dumt, hvis den samtidig slukker ilden, mens man sætter ild til noget. Det vil være ret dumt, ikke? Jeg håber lidt på, at den har en effekt. Det er ikke rigtig ud til, at vi kan gøre det her fly noget her. Men vi tænker helt sikkert, at vi skal helt sikkert finde måde at springe det her fly i luften her på. Hvorfor skal vi ikke det? Det synes jeg, der er en god idé. Jeg tænker, at vi skal prøve den her nye laser her, jeg har fået. Det er sådan en kæmpe lasergun her, som gerne burde kunne virkelig se gang. Jeg har fået sådan en rigtig rumvæsen våben nu. Prøv at se her. Så skyder den med laser. Det er fuldstændig vanvittigt. Det er ikke rigtig ud til. Måske vi skal bare skyde den i motoren, så burde det eksplodere. Wow, okay, det er et holdbart fly det her alligevel. Hallo? Det er med min holdbart fly, det her. Jeg vil gerne flyve med det her fly her. Kan jeg vide? Okay, punkterer lige. Okay, så hold bare det heller ikke. Vi kan punktere hjulene på det. Kan jeg vide, hvad der egentlig sker, hvis man punkterer hjulene på et fly? Og så prøver at lande det. Det tror jeg ikke vil gå særlig godt. Burde det ikke eksplodere nu? Nå, men ud af det, så har jeg også fået den her lasergun her. Og det er også sådan, at man kan se sådan en laser. Det er sådan en ren alien-våben, jeg har fået. Så indtil videre har jeg fået 3 sindssygt fede alien-våben sind, som er altså virkelig er fede, som burde virkelig kunne gøre noget. Men hvis det er. Okay, det kalder jeg på en eller anden måde ret magisk, at det er den her, der ordner det. Hvordan den lige gjorde det på den måde, så det eksploderede, det ved jeg godt ikke. Men vi har fået de her aliens guns ind her nu, som vi skal ud og prøve at skyde lidt med. Men inden vi skal det, så har jeg selvfølgelig også en masse andre fede våben, vi skal lege med. Blandt andet den her helikopter her, den kunne være lidt sjov at lege med. Okay, en anden gun, jeg har fået, det er sådan en her, hvor vi kan lave alle mulige ting her med. Det er ret sjovt faktisk. Så kan vi også lave sådan nogle water her. Det er ret fedt, skal vi lave et springvand rundt om os selv. Wow. Sådan der. Det er ligesom de der springvand, hvor man kan løbe ind i. Okay. Monkey. Vi kan skyde aber ud. Vi kan skyde aber ud. Aberne overtager verden. Kom så. Overtager verden. Hvor skal I hen? Vi skyder lige nogle aber ned der. Der er jo lige nogle nye aber her. Kan vi vide, hvor de der aber egentlig løber hen? Hvorfor løber de væk? Så hele den her lufthavn her, vi har bare sværmet ned med. Det bliver abelufthavnen det her. Mani her.
Gå ud og red, gå ud, gå, kom nu. Kom nu, gå ud og hente aberne. Zombie. Edder, kan den der ed, prøv den der ed en. Okay, den er bange for mig. Det er eddermame med en fæsen zombo. I ser, der er alle mulige guns her, vi kan lege med, og det er det, jeg synes, der er så sjovt. Og vi skal bruge den her. Okay, det er Markman pistol. Den der, hey! Fly! Okay, vent. Okay, rul nu. Det her kommer til at tage ind i et flystyrt, jeg ved det godt. Lad os se, om det kan flyve videre nu. Flyv! Okay, nej! Oh shit! Det var lige før, det faldt ned i hovedet af mig. Okay, lad os se, kan den flyve videre? Flyver den videre? Okay. Det går nedad. Jeg redder dig. Rolig, jeg har dig, buddy. Vi styrer et fly. Hvad sker der lige for det? What the hell? Det ser mærkeligt ud, det her. Hey. Okay, nu flyver du på hovedet. Er du klar? Kom så. Jeg tror ikke, han er så glad for det sin situation lige nu. Okay, hvad gør vi? Kan vi få det her fly til at flyve videre? Sådan der. Kom så. Okay, det er rimelig vildt, det der. Nej. Okay, goddamn. Okay, vi kan simpelthen skifte vores sjæl ud med en anden person. Det er ikke sådan, det er. Sådan er. Vi ringer lige. Vi skal lige have en politimand herover. Så skal vi lige have dem. Okay, der var lige nogen, der prøvede at skyde mig der. De var ikke så glade for. Ja, goddag. Jeg skal bruge en betjent hernede hurtigt som muligt. Jeg skal lige have hans sjæl her, ikke? Yes, det er bare i orden. Vi venter. Hvorfor løber hende der? Okay, hun løber. Hey, der er en politimand der. Hvorfor kommer der en politimand løbende? Det er det. Okay, vi skal bruge combat pistol. Her betjent! Sådan der! Hey, Michael, op med hænderne! Nej, han døde! Det var ikke meningen. Sorry, buddy. Okay, jeg ved ikke, hvorfor skyder jeg? Hey, det er politiet! Altså, hvor dårlig er den her lasergun lige? Jeg ved ikke lige, hvor dårlig den er. Okay, lad os lige prøve at bruge den her. Nu må den gerne eksplodere snart, for jeg er eddermame fået mange skud af. Okay, godt nok. Vi har altså lige blevet politimanden her nu. Det er altså ret vildt. Hvor fanden er Michael den? Michael! Okay, Michael. Vi har lige dræbt Michael. What? Okay, vent lidt. Hvad sker der så, hvis man går tilbage til ham som karakter? Mike, var det den her? Det var ikke den. Det var combat pistol, ikke? Kan vi gå tilbage til ham så? Okay. Michael! What? Vi har dræbt Michael, guys, og blevet politimand. Hvad fanden sker der lige for det? Okay, jeg vil være brandmand nu. Yes! Vi kører! Sådan der. Okay, han er ikke glad for mig, der. Vi er lige blevet brandmand. Det er fedt, at man bare sådan, hvis man sådan lige tænker, okay, nu skal der altså lige til at ske noget nyt i mit liv, så bliver man lige brandmand for en dag, ikke? Så nu er vi brandmand in the police car. Det er fedt. Brandmand og politimand, det er fedt. Jeg vil faktisk gerne have politimanden tilbage. Fordi så, hey, herr betjent! Sådan der. Hey, du skal ikke tage min politibil. Han prøver at nappe min politibil, guys. Okay, han havde stedet min gun der, det er rimelig nødvendigt. Hey, slap af. Ej, okay, så står hans brandbodies der. Hvad så, gutter? Hey, stop! It's police! Det er sådan, de kører i USA, ikke? Det er sådan, det ved vi jo alle sammen godt. Prøv, nu skal de eddermame lige have, de skal have med den her lasergun her. Altså, de skal have den der atomgun der, den viser at være ret god. Nej! Jeg vil være politimand! Hvad fanden? Hvorfor sidder jeg her? Kom her tilbage! Nu! Oh my god, det ender ikke godt for de der to der, det hele skal sige allerede nu. Okay, nu tager vi eddermame, vi tager lasergun her. Nu må den gøre sit arbejde. Læg jer ned. Okay, hvis man er politimand og har sådan en her, så har man en god fordel i det her. Så er det bare fyre den her gun afsted her. Okay, jeg vidste ikke, man kunne sprinte dem der i luften, det var ret nice. Vi er på arbejde herinde på lufthavnen nu. Og skal nu ind og se, hvad der sker her. Vi kører bare lige ind og holder lidt patrulje her på lufthavnen. Jeg synes, jeg oplever noget. Ham der er lidt mistænkt, som er han ikke det? Vi prøver lige at undersøge sagen her. Attention, vi undersøger sagen. Skifter. Ja. Hey, hallo? Hey, makker. Hvad laver du her? Hvad fanden? Slår du på en? Du slår sgu da ikke på en politimand, gør du? Okay, han mistede lige sin hat. Okay, slap af. Okay, hvad for en våben skal vi tage ham ud med? Vi burde tage ham ud med, der er en grineren våben her. Kan vi ikke lige... Jeg tror lige, at jeg giver ham en tur. Okay, de er ret fede, de er sådan nogle revolver. Hey, I'm the police. Can you understand it?
Ej, okay. Nu døde han. Nu er det ikke sjovt. Hey, stop lige, de damer. Vi skal lige have de der... Okay, så har du sådan nogle... de er ret fede, de her våben også her. Så er jeg. Men i hvert fald, guys, jeg vil altså også runde den her video af nu og sige mange tak, fordi I så med på den her video her. Hvis I godt kunne lide den, like videoen. Jeg håber, I er glade for at være tilbage. Overvej selvfølgelig at blive medlem for at få adgang til, hvordan du kan komme i gang med at spille GTA 5 mods, hvordan du kan komme i gang med at spille LSBDFR Plus osv. Det hele er lige tryk på medlemknappen. Det er kun 19 kroner for LSBDFR Plus, 29 kroner for, hvis du også vil have GTA 5 mods med, og så kommer der på et tidspunkt også senere, hvordan man kommer i gang med 5M som ekstra. Men hovedsageligt 19 kroner, så er du i gang med LSBDFR, ligesom jeg har spillet med alle de mods, og det hele, jeg har det hele samlet inde på min Discord med alt det, du skal bruge. Og selvfølgelig også en video dertil. I hvert fald, hvis du ikke har gjort det nu, hvis du er ny på kanalen, så husk også selvfølgelig lige at trykke på subscribe-knappen, så kan du altid holde dig optaget på kommende video. Vi ses, det var Fogs Games her, og I må have det fantastisk, til vi ses meget snart igen.